Velkommen til Crush Yoga og Your Faith julekalender. Først og fremmest rigtig glædelig jul. Jeg håber, at du kommer til at nyde juledagene, fridagene. Jeg håber, du kommer til at nyde de relationer, du indgår i. Og den mad, du kommer til at spise. Den ro, du måske finder i kroppen i løbet af julen. Vi kommer til at arbejde nu her med forskellige twists og ting og sager, som får fat i vores mave, fordi det er godt, når vi får spist godt at få arbejdet igennem der. Og du må gerne have som fokus her, at vores krop egentlig er en gave fra Gud. Jesus blev født som menneske, barn. Han fik splinter i fødderne. Han fik måske også ondt i ryggen. Han oplevede en masse ting også med hans krop, sådan som vi gør. Så lad os bruge vores krop og lad os nyde bevægelserne. Lad os finde den ro og den tilbedelse, der kan være i at bevæge os med kroppen. Du er velkommen til at rejse dig op. Du behøver ikke noget dit træningstøj. Stil dig op her godt og ret i ryggen. Træk vejret ind til armene over hovedet. Og så er du velkommen til at strække længde, så måske hive den ene og den anden hånd lidt højere op og række op. Lad venstre hånd gribe på højre hånd. Højre fod kan du svinge op og bagud, så kommer du hele vejen over en side. Bøjning, strække her, åbne øverste skulder op, samtidig med at du søger direkte over til siden. Vender igen tilbage til midten og skal have fat på den modsatte side. Indånder og udånder over i siden her. Hele tiden insisterer på at løfte brystet op og trække over til siden. Skud ind tilbage til midten. Indånder og udånder, ruller hele vejen ned forover her. Måske vil du vælge at bøje ned på kinden. Slap af i nakken, så du ikke løfter hovedet, men at du skal lige se, hvad der sker. Og så hænger den nærmest bare her. Så er du navnet lidt ind, og så er du velkommen til at svinge blidt fra side til side. Den kravler med dine hænder fra den ene side af fødderne til den anden. Herefter skal vi op og have et twist. Lad fingerspidserne blive måtte, så er det nemlig nemmest at ret ryggen. Har du en blok eller en bog, kan du også sætte fingrene på den. Så lad højre fingerspids blive i gulvet og løft venstre hånd op imod loftet. Hele vejen op. Stræk af. Og på en udånding kommer ned og skifter hændernes placering her til en ret ryg. Sug navn med det. Og værsgo, kom hele vejen ned igen. Fold sammen her. Måske den her gang stræk benene lidt mere. Du kan gribe på bagsiden af dine ben og træk dig ind. Domfang du kan. Efter at placere hænderne på gulvet, træder fødderne tilbage i et øjeblik, finder en plankeposition. Hænderne placeret direkte under skuldrene, og du suger navnet rigtig godt ind. Du er velkommen til at komme ned på knæene, hvis det bliver for intenst. Men vi får godt fat her, lige med at vi suger navnet ind, får vi også fat i vores tarme, vores mave osv. Her du sænker knæene ned i måtten. Tåneglene i måtten og ned her, og læg maven godt ned på gulvet. Du kan placere hænderne lidt længere frem foran dig. Løft overkroppen op. Slap af i bagdelen, træk skuldrene tilbage. Og hvis det føles rart, så kan du blive her, sveje lidt fra side til side, eller bare udånde ned her. Ind, når du ligesom løfter og kigger også i den ene side, det kan du gøre et par gange.
skal vi rundt og ligge på ryggen. Universal strække, det sidste stræk, vi får her. Vi ligger på ryggen. Bøj dine knæ og læg knæen over til den ene side. Det kan være frem imod skærmen. Armen modsat af skærmen, modsat af knæene, ligger du op og finder gulvet. Måske i hvert fald om bagved dig. Lad skulderen på den her hånd ligge om i gulvet. Søg ned mod gulvet, samtidig med at du ligger på hoften her. Så skal du gerne få et godt twist på din rygsøjle. Det er mærke noget, så er du velkommen til. Stræk benet. Og du kan lukke øjnene og bare trække vejret dybt. Takke for din krop. Takke for det, du har fået eller får her i løbet af julen. Vender tilbage til midten her, stille og roligt, uden at have travlt, vender rundt og tager strækket den modsatte side. Altså knæene bøjet, hvis det er sådan, du lå. Modsatte skærm. Hånden op mod gulvet. Retning af skærm. Lad skulderen blive tung. Og husk at det dybere stræk, hvor du kan strække benet ud. Vær at trække det helt ned i maven. Lægger varmen i næsen i retning af loftet. Tilbage til midten her. Trækker begge knæ op imod brystet, så kan du gribe omkring knæene. Måske krydse anklerne. Rulle dig selv lidt. Eller træk knæene sådan skiftevis ud og ind, hvis du har brug for lidt ekstra gang i tarmsystemet. Har du mulighed og tid til det, så giv dig selv en lille hvilestilling. Og forestil dig, hvis du ligger derude her og strækker benene. Jeg forestiller mig, hvordan det så ud der i Bethlehem. Jesus blev født. Forestil dig krybben. Jeg skal ikke forestille dig, som at det. Jeg bare være lidt i nogle af de billeder, hvis det ikke er meningen. Ellers så ligger træk vejret og giv dig selv nogle øjeblik i ro. Kommer til at slukke videoen om et øjeblik. Du bliver her, så længe du har brug for det. Jeg ønsker dig Guds fred og glædelig jul og velsignet nytår.